Vi fik de to mandskaber på banen til aftens opgør, samt vores dommertrio. Vi er klar med i hjemmeholdets opstilling, valgte cheftræner Claus Troelsen. Hjemmeholdet stiller således op med nummer 1, Martin. Med nummer 2, Oliver. Med nummer 6, Moses. Med nummer 7, Jakob. Med nummer 11, Simon. Med nummer 12, Anton. Med nummer 17, Mikkel. Med nummer 19, Marius. Med nummer 20, Søren. Med nummer 28, Alaki. Og med nummer 33, Alexander. Og kære Nordsjælland Arena, vi har ikke vundet på hjemmebane siden 23.9. Vi skal have de 3 point i aften. I kan være med til at gøre en forskel.